Jalousi splittede Zeus den skabning, som bestod af 2 ansigter, 4 arme og 4 ben op i 2. Han kunne ikke tåle, at skabningen ikke havde brug for andre, og da den blev splittet, blev mennesket skabt i 2 forskellige køn. Siden da har vi søgt efter vores manglende halvdel. Platon 324 f.Kr. Men hvordan ved vi, om vi har fundet den? Angst og usikkerhed gør, at vi ikke våger os ud fra vores skygge i lyset, hvor vi er nøgne, eksponeret for smerte, men også guddommelig lykke. Den, som tør vise sin svaghed, elsker mest. Alt, hvad der kan afsløres, kan forstås. Hvad frygter du mest af alt? At miste dig. Vær nu modig. Hvad er det mest grusomme, du nogensinde har gjort? Det var barn, der slog et dyr ihjel. Egern, hunde og katte. Jeg nød at slå dem med et jernrør, mens jeg langsomt kunne se livet forsvinde. Jeg elskede den magt. Jeg følte, det var det eneste i mit lille, sølle liv, hvor jeg havde kontrol. Da min far døde, der forstod jeg, at den magt slet ikke tilhørte mig. Og jeg har aldrig slået ihjel igen. Zeus raser på ny over skabningen. Der igen er et. De 2 halvdele. Genforenet.